Lisa, du kan finde lige, hvad du vil på nettet. Du kan få bekræftet en hvilken som helst røverhistorie derinde, hvis det er det, du vil. Det er derfor, der er nogen, der ikke vaccinerer deres børn, og andre er bange for at sejle ud til kanten af jorden. Fakta er fakta. Det var din mening.